Frode her, man, Christian? Det må man sige. Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej op til Kaua Crater. Ja. Vi skal op og hike. 5 timers hike, som Rasmus han har fundet. Det er Rasmus, der arrangerer det. Det er det. Skal vi lige finde det op først. Så ud til vores to guides, de har styr på det. Så er vi fremme ved hiket. Og indgangen er lige her. Inden mellem de her buske her. De andre er gået hen.